Hej alle sammen og hjertelig velkommen til den her video og hjertelig velkommen tilbage til min kanal. Mit navn er Ane, og hvis du ikke allerede følger mig, så synes jeg helt klart, du skal det. Like den her video og så klokken til, så du får en notifikation hver gang jeg lægger en ny video op. Og i dag er vi tilbage med en helt ny video, og i dag er vi tilbage med noget af mit yndlingsspil, da jeg var yngre, nemlig Pixeline. Og ja, i dag skal vi spille Pixeline og Kong Gulerod. Og jeg tænker, det bliver sådan en lille serie, hvor jeg kommer til at spille forskellige Pixeline-spil. Og først så skal jeg prøve at gennemføre det her Kong Gulerod-spil. Og jeg spillede det meget, da jeg var lille. Jeg kan huske nogle små dele. Jeg kan huske, der var noget med nogle bier, og der var noget med nogle ænder. Og der var nogle med nogle forskellige dyr og noget kortspil og sådan noget, man skulle samle i det her Kong Gulerod-spil. Så det bliver bare mega fedt. Og hvis der skulle være andre Pixeline-spil eller andre gamle spil, så må jeg gerne skrive i kommentaren. Og så kan det være, at jeg tjekker det spil ud og prøver det. Men jeg tænker ikke, at jeg skal snakke så meget mere. Jeg tænker egentlig bare, hvis jeg kommer i gang med et nyt spil i Pixeline, som hun også siger. Vi ses! Så mumle, nu skal du sidde helt stille, for du er nemlig et vagtårn. Og jeg er konge over hele sandkassen. Det er altså ret svært at sidde stille. Især når ens hale klør. Jeg skal lige have gravet et hav, så kommer der vand i lige om lidt. Hej lillebror, hvad leger du? Må vi være med? Nej, det er kun mig, der bestemmer. Jeg er den bedste til alting, så derfor må jeg bestemme. Så, lillebror. Du er vist den værre Kong Gulerod. Ja, netop. Det er mig, der er kongen, og jeg bestemmer, hvad vi skal lege. Og I skal alle sammen være mine tjenere. Sikke et sjovt sted. Hej, jeg hedder Angus Thyring, og jeg er troldmand. Hør, hvor blev lillebror af? Shhh, han vil kaldes Kong Gulerod. Og han bor i pyramiden dernede. Han er en værd filur. Nej. Han er en mægtig konge. Og han bestemmer over alle de små lande her bag os. Kong Gulerod bestemmer over os alle sammen, fordi han har taget alle vores yndlingsting. Nu har han lavet uorden i alting igen, den frækkert. Vi må se at få givet de der yndlingsting tilbage til deres rette ejermænd. Det lyder kanon godt. Men for at få fat på yndlingstingene, skal I bruge noget tryllestøv. Tryllestøvet kan trylle yndlingstingene tilbage til dyrene. Men man skal have et billede, der ligner tingen. Ellers virker det ikke. Den sag ordner vi. Ikke, Pip? Hvorfor skal jeg nu blandes ind i sådan noget rod? Der er nogen, der må tage kampen op mod Kong Gulerod. Jeg tror, jeg tager hjem til mit troldmandstårn. Pas nu godt på jer selv. Lad os få ordnet ham, Kong Gulerod. Han kan da ikke bare sådan tage dyrenes ting. Derøv! Skal vi ikke hellere tage hjem? Nej, lad os nu se. Jeg tror, det bliver et kanonspændende eventyr, det her. Kom, lad os besøge lillebror i pyramiden. Hej, lillebror. Du skal sige Kong Gulerod. Det er nemlig mig, der bestemmer. Okay, Kong Gulerod. Men du må altså give dyrene deres yndlingsting tilbage. Nixon Bixen. Så længe jeg har deres yndlingsting, må jeg bestemme alting i hele verden. Det er da meget sjovere, at alle kan få lov til at bestemme lidt. Nixon Bimmerleksen. Det er mig, der bestemmer alle reglerne her. Jeg har fået noget tryllestøv af troldmand Thyring, så jeg kan trylle dyrenes yndlingsting tilbage til dem. Nå, ikke andet. Jeg har det bare fortryllet dyrene, så de ikke kan huske, hvad deres yndlingsting er. Ha. Man kan kun se, hvad dyrenes yndlingsting er bag på de her stentavler, og de vender kun rundt, når jeg siger, sten, vende, sten, en værre lille en. Luk mig lige ud! Halløjsovs, den går ikke. Nu kan I jo se dyrenes yndlingsting. Se et omgang! Okay, jeg tror, I blev færdige med at snakke nu. Så det må vel betyde, at vi skal gå ud. Og så er det simpelthen tid, så vi skal i gang med at gennemføre det her spil. Og jeg tænker egentlig bare, at vi skal starte for en ende. Jeg vil sige, at vi skal tage sværhedsgrad 3, eftersom at jeg er 19, og det her spil, det er gammelt. Bare at alting er så trist. Du bliver nødt til at hjælpe mig, grævling, for lillebror er en rigtig Kong Gulerod, og han vil bestemme alting i Sandkasseland. Hjælpe dig? Hvorfor skulle jeg hjælpe dig?
når alting bare er så sørgeligt. Det bliver vist en hård nød at knække. Jeg tror, vi skal forsøge at overbevise ham, Grev Grævling. Godt, jeg har mine løgnehistorieposer med. Så kan du måske hjælpe mig med at finde den rigtige historie, der skal til, for at få Grev Grævling til at hjælpe os. Klik på den pose, du tror er den rigtige. Okay, så nu skal jeg simpelthen vælge en af de her krukker, eller en af de her ting hernede, for han fortæller en historie. Og jeg tænker måske, vi skal tage, hvad er det, den her? Sikke en løgnhistorie! Hvis du mener, at det er den rigtige pose, skal du klikke på mig. Hvordan skal jeg vide, hvad... Ja, vi prøver at tage den her rotte, fordi det er måske ham, der har taget de her yndlingsting for Kong Gullerod. Hvis du ikke hjælper mig, så vil alle bladene falde af træerne, fordi de ryster af skræk for Kong Gullerod. Jamen, det gør de da alligevel hvert efterår. Det gør ikke noget. Bladene vokser jo ud igen til næste forår. Okay, så det var tilsyneladende forkert, for der kommer et kryds over, så vi prøver at stege panden. Og mad til ham. Hvis du mener, at det er den rigtige pose, skal du klikke på. Jeg tror, jeg bærer nogle lækre boller. Jeg er ked af det, men jeg har så ondt i min mave, fordi jeg spiste rosenkål i går aftes, så nu prutter jeg hele tiden. Okay, too much information. Okay, så den var også forkert. Lad os prøve fjeret så. Kille, kille. Så, nu kille vi dig med en af Pips fjer. Nej. Yes. Hold op. Jeg er så kilden. Jamen, vi er jo slet ikke begyndt endnu. Bare tanken får mig til at grine. Jeg skal nok hjælpe jer. Lad os så lige kigge efter i min bedstefars dragkiste. Det er i øvrigt et arvestykke efter min oldefar, gamle Gorm Grævling den første. Det var dejligt. Lad os nu lige se efter. Skal vi prøve at trylle en af papyrusrullerne op med vores tryllepulver? Ja, tag bare en af dem. For jeg kan altså ikke huske, hvilken af tingene, der er bedstefar Grævlings yndlingsting. Oh my god, og jeg kan jo selvfølgelig ikke huske, hvad der var på den der. Jeg føler, det er den, der var månen. Kysten, det var den der kat-agtige, og linealen, det ved jeg ikke. Det her var anden, så jeg gætter på, det er månen. Tryk på månen. Please, vær den rigtige. Please, vær den rigtige. Var det rigtigt? Ja, tak. Godt gået. Woo! Det er mig, der er Kong Gullerod. Ja, han er gået helt i selvsving. Hov, jeg vakler. Så har vi simpelthen snuppet en af hans kort, og så er vi klar til at gå videre. Og det andet, det her, og andet, det var ballongen, kan jeg huske. Jeg tror i hvert fald, det andet, der er herinde. Og vi tager selvfølgelig sværhedsgrad 3. Hej, Kong Andy. Hvordan går det? Wow! Der forskrækkede du mig godt nok, Piskeline. Helt ærligt, så går det ikke så godt. Jeg tror nemlig, at der er noget farligt nede i min sø. Da! Han er en rystende bangebuks, er han. Kan du ikke prøve, om du kan finde ud af, hvad det er, der er i min sø? Den klarer vi. Vi kan finde ud af, hvad der skjuler sig i søen, hvis vi flytter bogstaverne, så de står rigtigt på tavlen. Ah, det kan vi da slet ikke finde ud af. Jeg kender jo slet ikke bogstaverne. Vil I virkelig gøre det for mig? Klik på et bogstav, og klik så på et andet bogstav for at bytte dem rundt. Du kan også klikke på søen. Så bliver det måske lidt lettere at se, hvad det er, ham Andy gemmer dernede. Det koster 1 point at bytte rundt på bogstaver, og det koster 5 point at klikke på søen. Okay, jeg ved ikke, der kan sådan noget med spil, kan jeg se. Lad os lige se efter, hvad det er for noget, ham Andy gemmer i sin sø. Hvad er det der? Lad os se, om vi kan bytte rundt på bogstaverne, så de står rigtigt. Jeg har ingen idé om, hvad det i søen er. Det ligner et mudderhul, men det er nogle mærkelige bogstaver. Lad os trykke igen. Så, nu bliver det. Ah, appelsin. Appel. Hov. Nå. Så. Den. Nej, nå, hvad laver jeg nu? Sådan der. Nej, nu kører det ikke. Appel. Nej. Appel. Sin. Appelsin. Sådan der. Jeg skulle lige koncentrere mig mega meget. Appelsin. Jeg er vildt dårlig til at lave sådan nogle stavord. Så, jeg skal stave flere. Der kan stå kød. Dæk. Kan der stå dæk? Dækbil. Bildæk. Oh my god. Okay, fedt nok. Sådan der. Jeg fik skrevet bildæk. Okay, det kræver faktisk virkelig lidt at tænke. Jeg ved ikke, hvordan jeg som sådan 10-årig eller yngre kunne have klaret det her spil. Men vi har startet bildæk. Lad os se. Kommer der en mere? Der kommer 3 mere. Lad os se. Der kan stå ræb. Ræb. Vi prøver lige. Okay, jeg ved ikke, hvad der skal stå. Lad os se.
Okay, jeg ved ikke, hvad det der er. Bus? Nå, busbillet. Nej, der er ikke noget U. Okay, jeg ved ikke, hvad der skal stå. Det er jo... Hvad? Nå, der skal bare stå billetter. Wow, okay. Sådan der. Billetter. Wow, men jeg har jo kun 2 point nu. Så jeg ved ikke, om jeg får flere point nu, men ellers klarer jeg det ikke så godt. Okay, jeg får ikke flere point, så det bliver umuligt. Okay. Jeg går i minus. Mere? Ha! Bange buks! Det er jo bare noget gammelt skrammel, der ligger i den sø. Skrammel? Jamen... Nu tør jeg altså ikke med mere. Vi må hellere lige vente, til Andy er faldet lidt til ro. Så kommer vi tilbage igen. Okay, hvor er det pinligt, at jeg ikke klarede den. Vi må også lige prøve den senere. Jeg ved ikke. Stavning er ikke min gode side, og jeg kunne slet ikke se, hvad der skulle stå på det sidste ord. Eller hvordan jeg ikke har klaret det bedre. Nå, vi prøver. Ej, ved du hvad, vi prøver igen. Vi tager sværhedsgrad 3, og måske det samme ord. Jeg ved det ikke helt, men jeg håber, vi klarer den her gang. Okay, jeg tror måske, der skal stå... Hvad ligner det der? Okay, jeg ved ikke, hvad der står. Vi må lige snyde. Hvad er det der? Højtaler. Ah, okay. Nu laver jeg fejl i den. Sådan der. Højtaler. Okay, nu har jeg 42 point tilbage, jeg kan godt med. Og jeg mangler stadig 4. Så jeg håber, jeg kan klare det den her gang. Vi må lige prøve igen med næste ord, der kommer. Okay, det her det må være appelsin igen. Appelsin. Super, og vi har stadig 36 point tilbage, så jeg håber, vi får nogle ord, vi har her før, så jeg kan se, hvad det er i stedet for. Så jeg ikke skal trykke på den her sø og få et billede frem. Okay, jeg ved ikke, hvad det der skulle være. Ledning. Sådan der, ledning. Okay, jeg er 27 tilbage, så jeg håber, at jeg er klar de næste. Der må være 2 tilbage. Er det her ikke tredje? Så jeg håber virkelig, at ja, 27 til 2 mere, det burde være okay. Og det her, det er billetter igen, kan jeg se. Sådan der, billetter, jeg er mega god, og jeg har simpelthen 21 point tilbage. Så jeg ved ikke, hvordan jeg har klaret det så dårligt i første runde, hvor jeg prøvede, fordi det går da meget bedre nu. Men lad os se, hvad kan der stå her? Vi tager lige en sådan en her. Åh, det er den, jeg har før, vi bruger en til. Billede. Sådan der, billede. Jeg ved ikke, hvorfor jeg ikke lige kunne stave til det, men jeg sad lige og fumlede rundt med bogstavet. Jeg synes, der var et E for meget. Men det var selvfølgelig, fordi jeg bogstavet skulle om bagved, så nu har jeg så kun 1 point tilbage. Men vi klarede simpelthen den her ved den her anden her. Så nu er vi bare klar til at gætte, hvad hans yndlingsting er. Og jeg mener, det var ballonen. Det synes jeg, jeg så på det billede der. Den kan jeg alligevel huske ret godt, mener jeg. Så lad os se, om vi kan gætte rigtigt. Et. Gør jeg ikke? Nej. Og det, du har i din sø, er heller ikke farligt. Se selv. Det var da skægt. Nu hvor jeg kan se på bogstaverne, hvad der ligger i søen, så er jeg faktisk slet ikke så bange mere. Fint. Så kan du måske hjælpe os mod Kong Gulerod. Kong Gulerod? Nå ja, det er sådan en orange en. Den er sikkert ikke farlig, vel? Lillebror har tryllet alle tingene op til... Okay, og vi gider ikke lige høre, hvad hun siger. Okay, det skal vi. Kan du huske, hvad det er for en ting, der er din yndlingsting, Andy? Hvem, mig? Nej. Så må vi prøve, om vi kan finde den rigtige. Okay, og det var simpelthen ballonen, der var den rigtige. Så lad os se, den er næsten 100 på, så... Yes, yes, yes. Endnu et billede rød ned fra kaptajn Gulerod, skulle til sige. Kong Gulerod. Ja, han er gået helt i selvsving. Hov, jeg vakler. Sådan der, så har vi simpelthen klaret endnu en. Så vi har simpelthen klaret de 2 første, og vi klarede den her ret dårligt, så det er lidt pinligt. Men jeg tænker egentlig bare, at vi skal prøve den her med bien, og selvfølgelig på sværhedsgrad 3, kunne du lige gå ind. Og jeg mener, det er den her, hvor man skal ind og styre igennem for at komme ind til den her bikube. Jeg hjælpe dig. Vi skal først have samlet honningen ind fra blomstermarken. Bzzz. Jeg kan bare ikke forstå et klap af, hvad den dumme bi siger til mig. Det er altså ikke let at være dronning. Bzzz. Min legekammerat og jeg kan da sagtens finde honningen til dig. Ikke os? Det er altså ikke let at være dronning. Vi skal se, om vi kan forstå, hvad Ib mener, når han forsøger at fortælle os, hvor honningblomsterne er. Okay, man skal trykke på den højre pil for at flytte i den retning, som Ib viser. Nå! Man skal klikke på den venstre pil for at flytte i den retning, som Ib viser. Man skal klikke på den pil, der peger opad, for at flytte i den retning, som Ib viser. Klik på den pil, der peger nedad, for at flytte i den retning, som Ib viser. Okay, Ib, nu prøver vi, om vi kan finde vejen hen til blomsterne med honning i. Lad os nu se efter, hvad Ib siger. Ja.
Det er altid mig, der skal gøre det hårde arbejde. Okay, så er vi klar. Oh no, jeg skal huske det. Nej. Den her vej. Okay, shit. Okay, den her vej. Ja, kom nu, Pixelin, ellers glemmer jeg, hvad der blev sagt. Du snakker for meget. Okay. Nej, nu trykker jeg for meget. Ej, nu... Den blomst var der ikke noget honning i. Den var helt tom. Vi må lige tilbage. Så prøver vi igen. Klik på Ip, så viser han os vej til en blomst. Okay, vi... Nå, kan jeg klikke på Ip igen? Okay. En. Op. Frem. Frem. Tilbage. Okay, så sådan her. En. To. Op. Og... Til siden, det var den her, og så ned. Den her blomst var der ikke noget honning i. Nå. Nå, vi prøver lige igen så. Okay, lad os se. Til siden. Op. Tilbage. Tilbage. Frem. Hvad? Så en. To. Op. Dum bum. Okay, vent, var det bare det? Okay, super. Nu tror jeg med. Okay, fantastisk. Til siden. Op. Frem. Til siden. Til den anden side, så. En, to. Lad mig nu gå op. Kom nu, op. Nej. Den har... fordi han snakkede, kunne jeg ikke bevæge mig. Og så dobbelttrykkede jeg, og så reagerede den jo. Oh my god, vi prøver igen. Okay, op til siden. Den anden side, den anden side. Tilbage. Okay, ja, hold op med snak, Pixeline. Kom nu videre til siden. Åh, kom nu, Pixeline. Til siden. Til siden. Til nu har jeg glemt det, fordi hun snakkede så længe godt. Vi trykker på til siden. Det er løgn, skal jeg op. Okay, vi prøver lige igen. Okay, til siden. Frem. Til siden. Til den anden side. Frem. Okay, vi skal frem. Frem. Til siden. Til siden. Til siden. Okay, op. Op. Til siden. Til siden. Til siden. Var det modsat? Oh my god. Okay, så vi skal nedad. Okay, det er rigtigt. Ned. Ned. Nej, nu gik jeg ind for langt op sådan der. Jeg prøver lige igen. Jeg bliver sindssyg af det her. Jeg er virkelig dårlig til det. Godt, vi prøver igen. Til ned, til siden, frem, ned, til siden. Okay, vi prøver lige at se den, når hun er færdig med at snakke, så jeg ikke glemmer den. Okay, så ned. Vi prøver igen. Ned, til siden, op, ned, til siden. Okay, super. Okay, så prøver vi lige igen. Nu er noget, jeg kan følge med. Okay, lad os se. Ned. Op, op, ned, til siden. Sådan der. Nu kan jeg høre det først. Man kan også trykke mens hun snakker, så til siden. Til siden. Op, ned, og så noget ikke mere. Til siden, til siden. Ej, det gjorde jeg altså ikke før. Op, frem. Okay, så nu skal jeg... Ja, vi gjorde det. Okay, jeg troede, jeg ville misforstå det. Nå, kom så, vi er klar igen. En gang mere. Ned, til siden, til siden. Ned, ned. Okay, sådan der. En mere, vi har stadig tre liv, kan godt med. Så det kører nu. Nu har jeg fanget sådan, hvad der foregår. Godt, kom så. Vi er klar til en mere. Okay, til siden, til siden. Den anden side. Ned, ned. Sådan, lad os se, om hun reagerer på det rigtige. Sådan der, vi gjorde det. Vi fik simpelthen alle de her honningkrukker, så... Nu skal vi bare ind og gætte, hvad hun har som yndlingsting, og hvis jeg husker rigtigt, så var det en lineal, der var hendes yndlingsting, men jeg kan på ingen måde huske, om det er rigtigt. Så vi kommer til at gætte, om det er rigtigt, og hvis det er forkert, hvis ikke den er en af vandmulighederne, så er det ikke den. Okay, det var ikke en af vandmulighederne, så måske var det skovlen. Jeg tror lidt, der er et eller andet, der siger mig, at det er skovlen, der er den her rigtige... Eller nej, det var den her. Det var så meget den der. Var det ikke det? Please? Please. Oh my god. Okay, det var mega tilfældigt, at jeg lige huskede det. Jeg frygtede bare sådan de andre. Det var virkelig tæt på, at jeg havde gættet den her rigtig forkert. Jeg burde virkelig have taget et billede af de der tavler inden, fordi så ville jeg være 100 på huske. Og hvis jeg holder en pause fra det her spil nogle dage, så har jeg i hvert fald bestemt også allerede glemt, hvem der har hvem. Men jeg tænker egentlig ikke, der er så meget mere for den her video, end at sige tusind tak, fik os med. Jeg håber, I synes, at det var mega sjovt at se med i det her afsnit. Og så håber jeg selvfølgelig, at I vil se mere, fordi vi mangler stadig 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 steder for at vælte ham her Kong Gulerod. Og vi skal selvfølgelig være lidt bedre, så vi kan klare lidt flere næste gang. Men der er egentlig ikke så meget mere for den her video, end at sige tusind tak, fik os med. Husk like, subscribe og tag klokken til, så du får en notion, hver gang jeg lægger en ny video op. Og så ses vi bare i næste video. Hej hej.